og så er det sagt som det er. Vi løfter i flok, når der er noget, der skal blive til noget. Vi tror på os selv og falder ikke for løgne. Nej, vi stiller skarp, så du kan bruge dine øjne. Hvis du ved, hvad du ved og har brug for succes, så åbner vi trygt dine øjne. Tag og se dig omkring, for vi har jo de ting, du kan lide. Vi har stil og forstand, og vi ved, hvad vi kan, og så kan man regne med os. Det er okay med kritik, det er din butik, der er god akustik. Profil Optik, det er os. Hey Danmark, så er det nu. Vi tror på bilen.